Jakob Sørup, og han går i min klasse. Og du har mødt. Du er sød. Du er også sød. Cameron Diaz står splitteravne nøgen og siger, Jakob, jeg vil have dig. Hvad så? Så Cameron Diaz ringe, vil du op på den stive pæk, eller hvad, på Lystrup til Hollywood? Prøv at se, hvad jeg fandt ud af busken. Vi skal lige have hjem, ikke? Er I hvad med det derovre? Hvad så, er I så kærester? Slut nu. Hvem synes du er den smukkeste i klassen? Jakob siger forresten også, at han ikke synes, du er lækker. Har han sagt det? Jeg vil have, du skal gå nu. Gå! Er Mikkel hjemme? Nej, han er ikke her. Lige nu. Så ring du og sig undskyld, Jakob! Undskyld, Mathilde. Du ved ikke, hvad du siger undskyld for, gør du? Undskyld, fordi jeg er sådan, som jeg er. Nej, undskyld, hvad fanden vil jeg skal sige? Det er bare ikke godt nok, Jakob. Åh, I skulle se nogle nødder! Så lige og snakker med din kæreste. Jakob, han fortæller, at han synes, at Katakina er sexet. Hvem synes du er lækkerst af mænd? Brad Pitt. She's the queen